Dårlig mad, overnatning under åben himmel og meget lange ture til fods. Det er bare nogle af betingelserne, hvis man vil demonstrere sin modvilje mod verdens G8-topledere, der har holdt møde i Tyskland i den her uge. Og så er der også risikoen for at blive anholdt og for at blive beskudt med vandkanoner og tårgas oveni. Mens Bush, Putin og de 6 andre ledere drøftede verdens fremtid på deres side af pigtråden, så fulgte Ole Vestergaard 2 af demonstranterne på den anden side. Camp Rostock vågner op til fælles pep-talk. Gårsdagens indsats studeres i pressen. Der kan man se, at folk splitter op og sådan. Ja. Der var politi hele vejen hen, ikke? Og det var jo, der var jo 8 marker andre og 5 marker, ikke? Så de har jo kunne. Og det var super fedt, at det bare foregik så fredeligt. Altså. Ja. Jeppe Rode og Emil Bejtrup Wright er mere end tilfredse med det, de opnåede i går. Det lykkedes rigtig godt i går, over al forventning. Hvordan? Altså, det var meningen, at vi havde håbet på måske at kunne forsinke deres frokost med 20 minutter eller sådan noget, ikke? Men det lykkedes os fandme at holde det lukket i 8 timer. Vi er hos SUF'erne, Socialistisk Ungdomsfront, der er tilknyttet Enhedslisten. We got the information from there, and then we decide which blockade need to be reinforced. Nu er det tid til dagens indsats. Den skal planlægges. Det foregår blandt andet med soldater og kanoner fra brætspillet Risk, der handler om, hvem der sidder på verdensherredømmet. Vi skal hen til en blokade, der blev brudt i går. Så det vil sige, at der er en åben vej ind til topmødet, så vi skulle gerne sørge for at lukke det hul igen. Emil og Jeppe skal ud til den blokade, som det dagen før lykkedes dem at etablere på en af vejene ind til topmødeområdet. Flere af deres venner har tilbragt natten i blokaden, og nu skal de have friske forsyninger. Vi har en masse vand med, fordi at politiet har sagt, at beboerne gav os vand i går, ikke? Ja. Det har politiet sagt, at de ikke må gøre, så de begynder at mangle vand. Skal vi ikke bare samle nogle flasker og fylde dem op med vand? Jo, let's go. Hvor tror du, de har flere af de her pakker op så lidt med sukker og overlevelsesting? En demonstrants liv består for en stor del vedkommende af transport. Vi er der, ikke? Ja. Og vi skal derover til ligesom vindmøllerne i går. Ja. Og så gælder det om at have et godt bentøj. Daglige fodture på 20-30 km er ikke ualmindeligt. Vi mener jo, at G8 er et illegitimt forum, ikke? Og man kan se, at de beslutninger, som de tager i det her forum, som foregår bag lukkede døre, jamen, det er nogle beslutninger, som har stor indflydelse både på min hverdag her, men altså også folk nede i Brasilien eller sådan. Så det er simpelthen en kendelse af, at jamen, de her kampe, de hører sammen, og derfor må vi forsøge at blokere det på den måde, vi kan. Hey, vand og mad og slik og cigaretter og alle mulige ting. Ja, det tænker jeg nok ikke. Det er sådan... Vand, det... Tusind tak. Hej, jeg har også frugt med. Hvordan går det? Ja. Har I haft det godt derhjemme? Ja, det lyder som om vi også har haft det okay her eller sådan. Jeppe, vi har lige fået at vide, at Greenpeace har blokeret søvejen til Harlingdam. Er det rigtigt? Ja. Hvor fedt, man. Men man skal nok ikke lade sig narre af det noget flippede indtryk. Der er system i tingene, og alle har været på blokadekurser og er klar til mødet med politiet. Men vi vil tage hårdt fat i hinandens arme, og vi vil sætte os helt tæt, og så vil vi sætte benene sammen og så videre. Og så vil vi bare sidde og holde fast i hinanden, og det vil tage rigtig lang tid for politiet at fjerne os. Der er mange tusinde demonstranter fordelt over hele området. Alle er inddelt i små grupper, der sender repræsentanter til større grupper, der kommunikerer indbyrdes om strategien. For eksempel den såkaldte femfingerstrategi, der lykkedes så godt dagen før. Femfingerstrategien går ud på, at der er sådan 5 forskellige farvede faner, der så sådan splitter op, for at politiet er nødt til at sprede sig over et større område, så der på et tidspunkt kommer huller, således at man kan gå igennem uden at bruge nogen form for vold. Så vi har bare gået med hænderne over hovedet og bare gået igennem de huller, der kommer, fordi vi har spredt os. Vi har optagelser fra den vellykkede femfingerstrategi dagen før. Der var Emil og Jeppe også med. Så mange, der kan, skal igennem politiets rækker og så tæt på det hegn, der omkranser de 8 industrilandets ledere som muligt. Er I nervøse? Ja, det begynder at være lidt spændende nu, når vi kommer forbi. Politiet forsøger at holde demonstranterne på afstand med vandkanoner. Men de andre kom igennem. Ja, det gør. Okay, vi kan fandme godt over!
Men det var dagen før. Vi er tilbage i den rolige blokade. Emil og Jeppe beslutter sig for at tage hen til et sted, hvor demonstranter forsøger at generobre kontrollen med en anden vej ind til topmødet. Så afsted igen går det, gennem skove, over åer og tværs over markerne. Fremme ved stedet er området under politiets kontrol. En gruppe polakker ser ud til at ville gøre noget ved det. Det var falsk alarm, og dem her er der heller ikke meget vold i. Når vi kommer som en samlet gruppe, som er den måde, som vi lavede de her blokader på, kommer måske 2.000 mennesker gange 7, altså fra 7 forskellige punkter. Og når der så er en politikæde, og vi så spreder os ud i sådan, kommer gående sådan her, og så spreder os ud i 5, jamen så gælder det bare for 50 mennesker om at komme igennem. Så vil politiet jo forsøge at beskytte det område, som ligger bagved. Og det har vist sig at være ekstremt effektivt. Det man kan se hernede, hvor der står nogle 100 mennesker, der er samlet, står og holder møde nu. For eksempel om man skal prøve at bryde igennem politikæderne og tage vejen tilbage, eller hvad man nu skal finde på. Nu sker der et eller andet. Jeg ved faktisk ikke, hvad der er, om det er en form for røgbombe, der bliver smidt ind på vejen. Først troede det var gas. Hvis folk kommer for tæt på, lyder der en servicemeddelelse fra dem med vandkanoner. Ja, nu har der været adskillige timer med fred og ro her på sletten ved hovedindgangen, men nu ser det ud til at være slut. Politiet er begyndt med vandkanonerne. Det er så småt ved at blive aften. De fleste siver væk, også Emil og Jeppe. De har bestemt sig for at tilbringe natten hos vennerne i den blokade, som de tog ud til om morgenen, så igen er det lange ben foran. En hjertelig velkomst, og uden sovepose eller tæpper er der nu udsigt til en lang kold nat. Men politiet er der til at passe på. Af de ca. 80.000 demonstranter var der knap 1.000 danskere, der havde taget turen til Rostock.